Og her er det Kasper arbejder. Ja, jeg redigerer lige nu. God Kasper. Og så hvad jeg gør. Jeg giver Kasper videoen. Så han har lavet. Og det er det, dem jeg har lavet. Skal vi se. Skal vi se den der testen? En gang. Nå, lige meget. Og det her. Jeg ikke har jo fået nogle spoilers, men... Kasper redigerer det hele. Jamen, jeg bare gør videoen sjov. Og se lige hans musemåtte. Og hans hørepuffer. Men jeg prøver dem ikke til videoen. Hvor er det? Og der. Jeg bruger dem her. Det er dem her, vi bruger. Ja, jeg skal have arbejdsro. Okay. Han skal have arbejdsro. Så. Det her. Det er dem der. Det er den her, Oliver. I 1. december, så var det, vi holdt. Det der hold der. 1. december, var det vores tre. Men så er det nu. Jo, så er det åbent med lige. Der er ikke en spøgelse, jeg bare sådan åbent. Og det her, det er min værelse. Hey, hvor er Louis? Nu er jeg også en plakat her. Han brugte dem her, ligesom jeg bruger. Og ja, det som jeg sagde, det er dem her. Det er dem her, som jeg bruger. Ligesom man snakker ind i. Hold da op. Jeg lukker lige vinduet. Det her var åbent nok. Det er min. Det er min mobil. Jeg bruger bare Kaspers, fordi det bliver nemmere, tror jeg. Og det var måske... Eller vent. Er det nok måske det? Det var nok det var den her vlog. Men lad os ses næste vlog. Hvad?